ulækkert, end jeg havde regnet med. Ja, det er det her. Bare lugten, mand. Det er den der. Jeg tager den der også, jo. Jeg har ikke det der. Nå, skal du have det sammen? Skart. Se det her. Ja, det er det. Er det? Hvad? Det er, ja, vi har en hånd nu herovre. Det er den, vi serverer til vores... Så får du gratis brændevin. Der er gratis brændevin herovre. Jeg vil gerne. Du får sejr. Jeg har ikke engang ret på den. Hvad smager det af? Det smager af Smager det som det lugter? Nej, det er ligesom ost, en stærk ost. Den lugter verdens smager. Nu tænker jeg det. Nu vil lige prøve at smage, inden du laver sådan det. Du vil lige prøve at smage. Du vil prøve at smage lidt. Meget gærent. Hold nu op. Det er jo intet. Bare luk. Du er nok det. Jeg dør jo ikke af sol. Nej, men du har dårlig ånd resten af aftenen. Skal vi danse? Giver du et kvæv? Det spurgte jeg ikke om. Fy for satan. Nå. Stærkt, Jørgen. Ja, der er en af de her... Er det ordentligt, jeg trækker mig lidt tilbage nu? Nej, ikke nu. Men jeg kan snart ikke den lugt mere, mand. Må jeg smage en Nej, de spiser sådan der. Det er sådan der. Vi har jo mere fuldstændig bare for at holde det fuldstændig. Smager på åbnet. Det lugter så. Det gør det.